Nighthawks-projektet, der bruger vi en idé, der kommer fra Sverige. Og ideen er, at vi skal spare energi om natten. I princippet så går vi en runde i en butik eller et butikscenter, og så ser vi efter om natten, om der er nogle ting, der er tændt, som egentlig godt kunne være slukket. Og det prøver vi at finde. Også at skrue ned for varmen om vinteren og skrue ned for kølingen om sommeren. Hvis vi tager sådan en flaskekøler her, så er det forskellen mellem temperaturen indenfor og temperaturen udenfor, der afgør, hvor meget energi den bruger. Vi har gjort det, at vi har undersøgt, hvad temperaturen er inde i flaskekøleren. Og selvfølgelig er det en fordel at slukke for den, når der ikke er nogen kunder i butikken. Og det har Superbrugsen allerede gjort, fordi de har anbragt tændt-slukure ovenpå. Men vi har kigget på tidspunkterne, hvornår de tænder og slukker, og så har vi prøvet at knibe perioden, hvor den er tændt en lille smule. Hvis du tager flaskekølerne, så er det jo et lille apparat. Og her ved siden af, der har vi en kæmpe kølecontainer. Men principperne er de samme. Hvis bare vi kender temperaturen indenfor og temperaturen udenfor, og vi prøver at få de to til at nærme sig, så har vi sparet noget. Altså herinde i slagteren er der koldt, og ude i butikken er der varmt. Så har vi målt temperaturen begge steder. Så kan vi se, at når vi ændrer på indstillingerne, så ændrer temperaturen sig. Og med det samme kan vi regne ud, hvor meget der så bliver besparet. Så nu har vi justeret på temperaturen, og det vi gerne vil opnå, det er, at om natten, at temperaturen her er den samme som derude, fordi der er varmt derude, og der er koldt herinde. Inde bag den her dør, der er dels eltavlerne, men der står også nogle kompressorer, som arbejder hele døgnet rundt. Og de sørger for, at der er kulde i kølediskene og i fryserne. Over 50% af elforbruget det går til køling her i Superbrugsen. Så vores kunst, om jeg må kalde det, det er at regne ud, hvor meget sparer man egentlig. Vi har givet sparerådet for godt og vel 60.000 kroner for hele Superbrugsen. Det er alligevel en del, når man tænker på, at det ikke koster dem noget at opnå de her besparelser. For mange gange er det et spørgsmål om at ændre på nogle indstillinger. Men det er altså om natten, at vi sætter ind, fordi der er ikke nogen, og der kan vi godt prøve at pine temperaturerne så meget, som vi nu kan. Og så få dem tilbage til det normale, inden de møder på arbejde.